har jeg brugt en del. Jeg bruger den faktisk også på bane, der er den jo helt ideel. Er det noget med, at den har en Toyota-motor? Nej. Det var første modellen. Efter den her skal man en Rover-motor. Det er en Rover-motor. Det er noget mere dysfunktionelt, så, men ikke desto mindre charmerende. Det er en super fed lille letbil, og vi faldt for både... altså det er jo skønt, når der kommer... Det er jo det gode ved det her, der kommer hele tiden nye klassikere til. Og det her, det er jo et billede på en bil, der er lidt ny i kategorien. Kom i 1996, de første af dem, tror jeg. Hvor gammel er din? 1990, og den er chassiset og produceret i Tønder i Danmark. Det består af eksploderede aluminiumsprofiler, der er limet sammen med epoxy. Så det er en halv dansk bil. En dansk bygget bil med en Rover-motor, det skal nok gå godt. Tak. Og tillykke, og der kommer en præmie, og så kommer... så kommer...